Så er spørgsmålet. Når nu ham er professionals, ham der slags retired Batman. Hvad laver Batman i sin fritid? Og han sidder og svømmer. Så hvad kører Barbara Gordon, mens Batman han er retired? Bare lige... Ligger lige i security plan, men... Kom noget til at sætte fast. Ja tak. Kan han bare ikke glæde sig til at komme tilbage, ham der Batman der. Okay. Så slår vi Ghost. Slet ikke, hvad der rammer ham. Batmans... I am the one your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself. Det er vigtigt at have det rigtige outfit på, mens man laver sneaky missioner. Vi skal have SWAT-versionen af Barbara på. Kan vi bare vente? Bare sidde i det. Jeg føler, jeg er sådan lidt udsat. Skal jeg hoppe over på det tag der? Jeg ved det. Watch and learn. Prøv at se. Skal I bare ikke det der? Watch and learn. Fantomprojektoren. Den var på taget. Se nu her. Problemet er, han bliver sgu da nok kicked lige om lidt. Jeg må godt lige tage at komme tilbage. Okay. No way. Der er han tilbage. Retired Batman. Retired Batman. Nej, det er ikke retired Batman. Han, altså... Det er hårde tider. Økonomien er hård. Det er det. Retired Batman. Man. Det er godt, du ikke gjort det til Batmans motorcykel. Den er meget værdifuld. Bare rolig, Batmans motorcykel. Jeg kommer. Jeg vil aldrig skal. Nej, Batmans motorcykel. Du må ikke komme væk. Kom tilbage. Lad mig se. Yeah! Batman! Yeah! Batman! Yeah! Jeg nåede bare lige at tabe tilbage på min skærm. Så er jeg bare sådan en cursed laggy gul scooter, der bare fly hen over skærmen. Yeah! Ja!